Hvis man ikke ønsker, at Lars Løkke skal være statsminister igen med hans nulvækst og nedskæringer, men man på den anden side også synes, at Helle Thornings politik har været lidt for blå med salget af Dong og indgrebet over for folkeskolelærerne, så synes jeg, man skal sætte sit kryds ved Enhedslisten. Vi slås for et stærkt fællesskab, fordi vi tror på, at vi alle sammen har gavn af stærkere, når vi har fællesskabet i ryggen. Alle kan blive ramt af sygdom, alle kan blive ramt af arbejdsløshed, og derfor er samfundet bedst, når vi tager os af hinanden.